Det er jo et stort spørgsmål, og selvfølgelig et altså, stort landskab, og der er mange altså, forskellige typer af læremidler osv. Og måske vi reelt set kan dele dem op i altså, to kategorier. Typisk i de fleste fag, der vil der være en eller anden form for altså, grundlæggende viden eller videns læremidler. Så det er sådan, det vil sige, det er en del. Og så kan der måske være en træningsdel, hvis det nu kunne være for eksempel i matematik, hvor du sidder en til en med computeren og får real-time feedback, og du kan træne dig bedre, mens måske i musik eller i fysik, så er det et andet medie, som du skal bruge. Det er måske videoer på telefonen, eller det er måske noget, du har set i Flip Classroom dagen før derhjemme. Så jeg tror, at eller mit bud på, hvordan altså, digitale læremidler skal udvikles, vil være altså, at sige, tilpasset til det enkelte fag i høj grad, men også med respekten for, at der er så mange forskellige. Altså, så det er alt fra at sige, men vi skal have en grundlæggende altså, tilgængelighed til viden og informationer, og så skal vi have en eller anden måde, hvor at vi træner eller arbejder eller har elevproduktioner eller hvordan det nu kommer til udtryk. Indsatsen i Danmark har ikke bidraget til altså flere åbne læringsressourcer. Der har været fokus på abonnementer eller lukkede licenser. Og vi har generelt i Danmark ikke været så gode til at have altså åben adgang til læringsressourcer. Jeg tror ingen tvivl om, at vi i Danmark er altså godt med, eller vi er i toppen blandt digitale læremidler, men jeg tror også, det kommer an på, hvordan man ser det. Jeg tror, det vi i Danmark er gode til, er nok den altså, pædagogiske og didaktiske del, og altså, designdel og brugeroplevelse osv., mens jeg tror, at man måske i højere grad i udlandet, hvor der er flere ressourcer, flere markeder, der er man måske stærkere på en teknologidel, som kan være adaptive learning, eller personalization, eller gamification, eller alle de her lidt mere teknologiske og avancerede, og måske endnu mere brug af mobiltelefoner og fremtidige typer af medier og formater.